Hvad skal den her episode handle om? Hvad fanden? Hvad fanden laver du her? Du skal fandme finde dit eget sted at optage. Det her er mit show. Du kan fandme komme her til gaden. Nej, men før vi begynder at tæske dans, så er jeg lige min telefon her på en luksusplads. Jeg altid har det til mine. Vi kan have mere her. Kom væk. For helvede. For vi ses meget af det.